Sidste år hyldede de deres nye rolle som nybagte fædre med en rigtig fædrebåd, og i år har de altså også bygget en båd med Go-Skibet. Fordi der er gerne til deres fantastiske udklædning her. De har ingen bukser på, det er noget, der er malet på. 3, 2, 1, hold og gå! Ja. Herfra er det kun at sige tak, fordi I følte sig stærkt op sniskeræset. Der er masser af muligheder her på Fritidspladsen resten af eftermiddagen. Eftermiddagens store hovednavn på den store scene kl. 17.00 er Hovedjag. Fortsat rigtig god havnefest. Feels good!